Vi er vant til god lyd fra BAO, men jeg blev alligevel noget forbløffet over lyden første gang jeg tændte for den her nye højttaler, Beoplay A1. Det kører lidt frem og tilbage fra BAO, det kommer vi ikke udenom. Men vi kommer heller ikke udenom, at de altså stadigvæk laver nogle rigtig gode produkter. Og især inden for lyd er de jo meget kendte, og lyden på den her nye Beoplay A1, den sidder altså også lige i skabet. Prisen er måske lidt højere, end vi er vant til for andre af den her type små, bærbare højttalere, men i det her tilfælde synes jeg faktisk, at det er okay. Beoplay A1 har et ekstremt godt design, og der er masser af gode detaljer på den. Der er ikke nogen knapper, der stikker ud her på siderne, og det hele det føles bare virkelig lækkert, og jeg synes designmæssigt, så får man ikke noget, der er meget bedre i dag. Den er virkelig flot lavet her i aluminium, så man sådan virkelig vil lyst til at røre ved den. Og der er også sådan en læderrem her, hvor man kan hænge den op hvor som helst, man på knæen ude i køkkenet eller på en gren ude i haven. Den synes jeg faktisk også er ret praktisk. Vi kan lige prøve at sammenligne lidt her med en anden type højttaler sådan i samme kategori. Den er fra O-Tone, og den koster så kun en tredjedel af, hvad den her den koster. Og umiddelbart så kan den måske godt sådan lidt ligne, der er sådan lidt de samme detaljer på den her. Men når man sådan tager fat i den og mærker den, så vinder BAO'en her helt klart. Altså det er virkelig stor forskel på materialevalg og detaljer, og lyden er altså også bedre på den her. Så det er sådan noget, man betaler for, når det er BAO. Lidt lækker design og bedre lyd. Som sagt, så vi kan se, at den er lille og rund. Den vejer de her 600 gram. Og det er faktisk noget mere end ved den her igen, O-Tone højttaler. Den vejer ligger på ca. 400 gram, og det gør de fleste af den her type højttaler egentlig. Så den er altså lige lidt tungere end så mange andre af de her højttaler på markedet. Men der kan være en rigtig god grund til det, og det tror jeg, vi finder i batteritiden. Beoplay A1 har nemlig en batteritid på hele 24 timer på en opladning. Og de andre de ligger altså typisk på en 8-10 timer, så det synes jeg er ret fedt. Når det gælder lyd, så er BAO selvfølgelig også kendt for at levere rigtig god lyd, og det gør de også med A1 her. Der er sådan en 360 graders lyd, så hvis man for eksempel hænger den op, så skulle der komme lyd hele vejen rundt. Eller det gør der også, og lyden er virkelig fremragende. Den er dynamisk og detaljerig, og der er rigtig god bund i den. Og så kan jeg spille højt med den her, uden at lyden den bliver skænger. Så jeg kan altså spille noget større rum op med nogle flere mennesker i, end jeg normalt kan med den her type højttalere. Og så er den jo let at koble til ens telefon med Bluetooth. Man kan også koble på sammen med jackstick. Og ja, det fungerer let, og man kan betjene skrue op og ned for lyden fra ens telefon. Og som en lille bonus, så kan jeg også fortælle, at man kan bruge den som mødehøjttaler. Her er lyden måske ikke lige helt så god, som den er, når man spiller musik, men det kan sagtens bruges. Og lad os da så lige prøve at høre lidt musik. Det er jo næsten lige nødt til, når det nu er en højttaler. Så jeg skal høre, den rent faktisk kan spille. Prisen for Beoplay A1 den virker lidt høj umiddelbart, men jeg synes faktisk, der er mening den her gang. Og der er en del ting, jeg gerne vil betale ekstra for. For det første, så synes jeg, at den er ekstremt flot, og den er også praktisk med den her lille snor, man kan hænge op overalt. Lyden, den er altså også rigtig god, og jeg synes, den er markant bedre, end hvad der ellers findes på markedet. Og det er altså to ting, som jeg rigtig gerne vil betale noget mere for. Altså flot design og en rigtig god lyd. Og så er den jo også meget bærbar. Og det vil undre mig meget, hvis BAO ikke kan få noget rigtig spændende ud af den her rent salgsmæssigt. For inden for den her kategori af små bærbare højttalere, så er det altså det ypperste, der findes lige nu. Jeg håber, du bliver glad for den her video, og hvis du var det, så skulle du tage og abonnere på vores YouTube-kanal, så du altid er sikker på at være først med det første nye videoer, vi bringer her på vores kanal. Vi ses!